ekstremt negativt. Det var ikke det. Ja. Så jeg foretrækker bare på katalyser. Så ved du, jeg bliver sur på dig, hvis du begynder på det andet. Det ved jeg ikke, fordi du smider og betaler til. Man peger på folk, når man ikke ved, hvad man og hun har blevet kaldt Eva Ilsenlund, og nu var hun begge glade faktisk, at han lærte det kan vi ikke gå ind i stedet, for vores hoved eller at vores lærer ikke var lærer. Jeg havde det godt. Ja. Jeg har været med Linus, jeg har været med Nardos, jeg har været med Nora. Ja. Men jeg ved ikke, om det nej. Det skal vi holde for gange spændende. Og jeg tror bare, at han var ikke rigtig diskuteret efter, at han har på jobbet. Så det kan være en gang. Han må ikke hoppe med jobbet til noget. Det er godt, at du slipper snoren, når den sidder fast i det.